Halløj alle sammen. Her er det Jølle fra Sibland. I morgen mandag, der tænker vi, at vi skal have indspillet lidt mere trommer. Og så er det jo heldigt, at vi bare har et sted her, hvor vi kan sætte det hele op. Og der er faktisk en del, der har spurgt, hvordan fungerer det her egentlig? Jamen altså, først og fremmest så fungerer det, at der skal sidde en trommeslager der, som spiller rigtig, rigtig godt. Det er absolut det vigtigste. Det næste, det er så, at trommerne, de er stemt korrekt, og de lyder godt. Og så dernæst, så skal vi jo have trommerne ind i en computer, så Claus, vores producer, han kan mixe det endnu bedre. Og der er altså virkelig mange måder at gøre det på. Placement, altså det hvor man sætter mikrofonen, det er relativt vigtigt. Vi bruger PT, en SM7B på hi-hat. Det giver sådan en lidt crisp lyd, uden at det sådan er harsk. Så har vi lavet en kæmpe shootout med snare-mikrofoner. Der kan både være en SM57, og vi så valgt at gå med en Audix i5. På tarmerne PT, der har vi nogle Sennheiser 604. På nær på flooren her, der har vi en D4 på fra Audix. Overheads, der bruger vi Røde T5, den bruger vi også live. Vi overvejer at prøve nogle andre tarmmikrofoner, nogle Sennheiser 421. Vi vil se, hvordan det går. Men ude i Kickland herude, der har vi 2 mikrofoner. Og det er så, man kan blende lidt klik og lidt bund og noget. Og her i hullet, der har vi en Audix D6. Og herinde, der har vi en Shure 91B, som giver det der klikke sound, vi så godt kan lide. Så for lige at optage rummet, så har vi nogle Warm Audios her. Dem har vi så som et stereo pair. Og så er det egentlig Christian og Claus, der klarer resten.